I denne her video vil jeg kort fortælle om indlæg, medier og sider, der findes øverst i kontrolpanelet i WordPress. Trykker du på menuen Sider, får du en liste over de sider, der er oprettet i din WordPress-blog. Her er kun en enkelt side oprettet, der hedder Sample Page. Sider er ofte statiske, altså har en fast placering på din hjemmeside og bliver aldrig eller sjældent ændret. Typisk vil en side også være en del af navigationssystemet, altså menuerne på din hjemmeside. Eksempler på sider er en forside, en kontaktside, en produktionsbeskrivelsesside osv. En hjemmeside for mindre virksomheder eller en personlig hjemmeside, der har karakter af CV, vil typisk kun bestå af sider og slet ikke have indlæg. Trykker du på indlæg, får du selvfølgelig en liste over de indlæg, der er skrevet på din blog. Lige nu er der kun et enkelt indlæg, der har titlen Hello World. Indlæg bruges typisk på blogs og nyhedssite, hvor der løbende skrives nyt indhold i form af artikler eller blogindlæg. Indlæg indgår ikke i samme faste, hierarkiske struktur, som en side gør. Derimod forsynes indlægget med tags eller søgeord og kan tildeles en eller flere kategorier. Typisk vil de sidst udgivende indlæg blive fremhævet forskellige steder på et site, for eksempel på forsiden. Og med tiden vil et indlæg blive mindre og mindre synligt, for til sidst og ende i arkivet, hvor man kun finder det, hvis man decideret leder. Udover tekst i form af sider og indlæg, indeholder en hjemmeside ofte foto, lyd, video og pdf-filer og alt muligt andet. Før disse mediefiler kan indsættes i et indlæg eller på en side, skal de uploades til mediebiblioteket i WordPress. Og du kan se, hvad der ligger i mediebiblioteket ved at trykke på medie. Som udgangspunkt er det tomt, men du kan sagtens tilføje medieelementer til dit bibliotek blot ved at trykke på tilføj ny og så trykke på vælg filer og navigere hen til eksempelvis et foto på din computer der skal uploades. Vælg filen og tryk åben. Billedet vil nu blive uploadet til mediebiblioteket. I en senere tutorial viser jeg, hvordan du rent faktisk indsætter billeder fra mediebiblioteket på en side eller et indlæg i WordPress.